Der er lige nu 14 dage til, vi skal flytte. Det er ret presset. Ja. Det ser meget professionelt ud, skat. Yes! Yes! Vi har en hylde! Fuck, jeg har også alle mulige mærkelige steder. Jeg kan lige så godt sige det som det er. Det har været noget, der er lort og... Vi har et problem, skat. Nej, hvad så? Det er en mega stor dag i dag. Kæmpe dag. Vi har taget malertøj på, for nu skal vi endelig i gang med at male. Eller vi skal give det noget fix primer, som også er en form for maling, som skal ind under den farvemaling, vi har valgt. Ja. Så nu begynder det ligesom at vende. Nu begynder man at kunne se, hver gang vi har været herude, at der rent faktisk sådan er sket noget. For det har været sådan lidt svært indtil videre, fordi vi bare er gået sådan noget ødelagt alt. Ja. Det bliver pissefedt. Det var engang min yndlingssang. Jeg er sådan lidt flov over, at jeg troede, vi ville være færdige før 3. Det skal du nogen. Du skal bare lytte til mig. Generelt altid. Skatter! Vi har snakket om det. Skatter! Jeg ved godt, hvor lang tid ting du kan tage. Der er forskel på, hvor langt det nåede, ikke? I got 99 problems with a bitch ain't one. Nå, hvor ser I to søde ud? Yeah. Der er lige nu 14 dage til, vi skal flytte. Ja. Og vi er ikke engang færdige med at male autocamperen. Nej. Det er ret presset. Ja. Inden vi går i gang med dagens mange opgaver, så tænkte vi, at vi lige vil lave et lille haul. Så vi har været i Bauhaus. Og købe den her. Da. En vandhane. For at overveje, at det her ligesom var den, der var der. Og det her, det er sådan det nye, der kommer. Så jeg tror virkelig, det kommer til at gøre en stor forskel. Og så med sort armatur og vask, så bliver det meget hurtigt, meget pænt. Et af dagens helt store projekter i dag, det bliver at købe stof, som vi virkelig har glædet os meget til, fordi det her, det ligner lort, og det stinker så meget. Så det her, det er alle hønder og, hovedstøtter? Nakkestøtter. Jeg kan faktisk ikke helt beskrive, hvor dejligt det bliver at få det her væk. Det bliver så godt. Ja. Det er første gang, jeg har brugt 4.000 på stof. Klokken er 12:30, skat. Ja. Og der sker faktisk noget ret spændende lige nu. For vi er i autocamperen og male, og vi er faktisk nået så langt, at Mads er i gang med at pille malertape ned. What a moment. Ja. Jeg kan lige så godt sige det som det er. Det har været noget, der er lort og male. Det var fucking lort. Nej, det har virkelig været skød at male inde i de der. Og vi har ret mange af dem. Og det ser forholdsvis nemt ud, og det er det bagud, ikke? Det tager fucking lang tid. Ja. Og man skal stå på nogle meget sjove måder. Men inden vi går i seng i dag, der skal vi have malet den der, og det der, og det der, og den her. Ja. Og så er vi faktisk færdige med den base-maling. Og hvad skal vi så i morgen, skat? Der skal vi male mere! Ja, men heldigvis væg og loft, som er nogle større flader, som er lidt nemmere at have med at gøre, i stedet for de der irriterende rum. Vi er rimelig slukket lige nu, fordi klokken den er 2 om natten. Og nu skal vi male med base for aller sidste gang. På de her. På den her. Og så skal vi op og male igen i morgen. Men med en ny farve. En ny farve? Det bliver sindssygt. Helt vildt spændende. Det bliver noget helt andet jo. Helt andet. Hold kæft, det går stærkt, bare. Ja, det gør. I en lille båd, der gynger, sidder jeg og synger. Ja, hvad? Aldrig med den her farve. Aldrig med den her farve.
Med mindre... Nej. At den her også skal være den farve. Hvad er det? Den der selv, du kan trække ud. Der er en træplade der. Nå, det var da også bare et lille stykke, du lige høvde fra. Du har ikke engang fået face primer. Spørgsmålet er, om vi overhovedet vil have den op. Nå. Kan man også vælge det? Ja. Skat, jeg er da træt lige nu. Ja. Nej, vi har det også lidt... Altså, vi får jo sådan et stykke her mere plads. Yes! Jeg gider fuck ikke med mere beige. I don't know, skat. Jeg vil gerne se. Jeg tænker, vi ser på det, når vi samler det. Så kan det være, at lige pludselig giver mening. Nå, det var derfor, den skulle være der. Ja. Se! Vi har lært Balder, at han ikke må gå herind, fordi det er malerummet. Vi vil ikke have hundehår derinde, og så ligger han her og venter på os. Happy Jolo! Er du meget sød? Nu er vi i Biltema. Ja. Hvad skal vi have ud over skruer? Vi skal have klips og klipsemaskine, vinkelbeslag og bordplader. Bordplader? Nej, vinkelbeslag. Forfra. Vinkelbeslag til bordplader. Nå! Så skal vi have noget ledning og noget elværktøj og en kontakt til at tænde vandpumpen. Ja. Godmorgen! Vi har valgt at genbruge den gamle bordplade, der var til mellem sofaerne, fordi den allerede passer til, når man skal ligge dernede og lave en seng. Men vi tænkte, at den lige skulle sættes lidt i stand og lige ændres lidt på, fordi den var ikke så køn. Så det vi har valgt at gøre, er, at vi har købt en plade og fået skåret den til og boret den fast og livet den på. Og så har vi fyldt den op med noget træfiller og noget spartel. Og når vi så har slebet det, så skal det fix primers og males. Godt klip. Jeg er lidt træt i dag. Ja. Og vi skal male væg og loft for sidste gang. For sidste gang. Og så det næste vi skal, det er lige gulv. Og vi glæder os. Vi glæder os så meget. Hvad for et musikhumør er vi i lige nu, skat? Jeg er i noget lidt dansesynge med-agtigt. Lidt eller det vi har gang i. Men også lidt optempo, som der er sådan lidt... Okay, kom så! Nu gør vi det! Det gør vi! Okay. Så lidt det, jeg godt kunne tænke mig. Skal det være sådan noget Uno Dos fucking jump? Okay, det kan jeg godt prøve at lokke til. Du kan bare prøve at lokke mig. Prøv at lokke. Jeg vil gerne høre... Fuck, jeg ikke lige techno. Men jeg svæver, det er det eneste, jeg kan tænke på. Jeg pakker mine kliklyser og tager væk nu. Fuck de voksne, ærligt, fuck jeg vågner stiv i kroppen, og jeg vågner. Hvad har I lavet i 4 timer? Det var stået. Lyden er pissegod herinde. En god jeg skulle bare vågne lidt. Okay, jeg har en. Ja, Jack! Kom nu, skat! Ja, Jack! Vi har et problem, skat. Nej, hvad så? Vi brugte jo næsten alt tapen i går. Vi spurgte, om vi havde mere, så sagde du ja. Men det har vi også. Derhjemme. Skulle du have været mere specifik og spurgt, hvor vi havde. Nå, hvad gør vi så? Vi går ind i mors kælder og finder noget mere tape. Okay. Jeg er på mission. Okay. Gå væk. Fuck, jeg har ondt alle mulige mærkelige steder. Vi er lige blevet færdige. Ja. Slut med at male her i autocamperen. Så nu kan vi lægge gulv. Ja. Og det glæder vi os til. Meget. Så det gør vi i morgen. Det gør vi. Kan du huske, at vi havde slebet det hele? Og du sagde, fuck, hvor har vi slebet meget? Og så sagde jeg, at når vi så har malet det hele, så vil vi sige, fuck, hvor har vi malet meget? Ja, fuck, hvor har vi malet meget. Altså shit, vi har malet meget. Jeg føler ikke, vi har lavet andet. Nej. I de sidste 2 uger. Nu bliver det lidt mere sjovere bare at gå lidt amok med en boremaskine. Jeg er helt sluttet. Ja, man føler sig sådan lidt stiv hele tiden. Ja. Som om man har drukket lidt. Ja. Du har gjort det så godt, skat. Tak og i lige måde, skatter. Nå, nu skal vi hjem og male videre.
Det ser meget professionelt ud, skat. Så godt. Okay, nu har vi altså fået lagt isolering, eller sådan bund på gulvet, der ser sådan her ud. Det er jo bare mega god til at skære til. Jeg kan faktisk ikke helt beskrive, hvor min kniv skal. Den er her. Den sætning, man siger tit. Hvor min kniv skal? Jeg kan simpelthen ikke beskrive, hvor fucking dejligt det er at lave noget andet end at male og slibe. Så lige nu sidder jeg hernede på gulvet og skærer hjørner til, fordi vi har jo ekstremt mange hjørner og kanter nede på gulvet, så når vi skal lægge vores klikgulv, så skal det selvfølgelig være efter nogle meget specifikke mål, som I kan se. Så jeg er i gang med at skære alle hjørner ud, og så laver Mads det til træ. Eller han bruger... Jeg laver sølvpapiren til træ. Han bruger skabelonen til ligesom at save efter med på træet. Så på den måde er vores arbejdsfordeling dejlig. Vi har lagt 4,5 bræt indtil videre, og som I kan se, så er der virkelig mange steder, hvor der er alle mulige sjove vinkler. Så det jeg gør, det er at skære i det her i stedet for, fordi der har vi masser af, og så lægge den helt op til, og så passer den perfekt. Er det ikke satisfying? Wee! Hvordan er dit humør fra 1 til 10? 3. Jeg er lidt træt af det godt, skat. Hvordan kan vi få dig op på en 5'er? Skal der være snak til dig? Vi skal høre musik, og jeg skal drikke min cola. Okay. Og så skal vi lige, jeg skal lige holde pause. Okay. Og så er jeg der. Klokken er 03:53. Og vi er finally nået til det sidste bræt. Du gør det så godt. Hold kæft, jeg er færdig nu. Ja. Nå, er vi klar? Ja. Pis! Kæft, det kører nu. Ja. Slutbrud, finale. Ej, hvor dejligt, skat. Aha, så i min ryg og min arm. Er det fucking sav. Ja. Kæft, vi sad meget. Ja, alle de der små fucking kringlede rundt om ting og sager. Ja. Det er blevet så godt. Ja, vi har et gulv! Altså, jeg har jo lyst til at sige træk i håndtaget krunk, hver gang jeg kigger på den her. Træk i håndtaget krunk! Han hedder Kronk! Jamen, skal vi? Ja. Se det nye gulv. Ja, det bliver så spændende. For første gang siden vi lagde det. Wow. Er det flot? Ja. Au. Ej, det er godt. Jeg synes, det ser meget prof ud. Ja, vi har været så gode. Altså, hvis jeg tænker på, at vi stoppede, da klokken var 5, så synes jeg faktisk, det er meget godt klaret. Hæft, skal jeg da bare? Ej, men det er så fedt at have lavet det, og så komme tilbage og se det. Ja, for man glemmer det lidt. Ja. Det synes jeg godt, vi kan være tilfredse med. Ja. Ej, skat, vi har så mange ting, vi kan sætte op i dag. Ja. Wee! Woohoo! Først et vindue. Ja. Og så. Det er meget nyt for mig. Mads har lige fortalt, at de her rum er forskellige. Jeg er bare gået og malet. Ja. Den her er for eksempel kortere. Ja, det kan jeg da godt se. Så den skal herover. Okay. Nej, hvor er det fedt! Den passede. Vi har en hylde! Woohoo! Ej, altså jeg har aldrig nogensinde været så excited over at putte en hylde i før. Nej, det er virkelig rart. Endelig kan man putte noget tilbage igen. Yay! Nå skat, du har lavet elektriker derhjemme i dag. Ja. Hvad er det, du skal nu? Jeg skal tjekke, om det virker. Fordi vores vandhane, der var i før, var elektrisk. Og nu har vi købt sådan en, der er til huse. Så den er ikke elektrisk, så derfor så har jeg lavet sådan en lille kontakt her. Så nu skal vi se, om det virker. Om man kan tænde for vandpumpen med det. Det var fedt. Ej, hvor spændende. For så kommer den til at sidde i bordpladen ved siden af vandhanen, så man skal tænde for vandet, og så kan man tænde for vandhanen. Og så kan man slukke det der igen. Smart. Og jeg prøvede lige at stå og finde ud af, hvad for en der skal være, fordi der er en plus og en minus, og en brun og en sort, men jeg kan ikke huske, hvad der har været, så jeg tænker, at vi prøver bare. Yay! Ej, hvor du god, skat! Tillykke! Tak! Du har fikset en knap.
Ej, må jeg prøve? Ej, jeg fik et chok. Jeg ved ikke hvorfor.